Winterstorm oder ein Efterostorm. I 1949 den store storm, som ødelagde det meste af molen eller strandpromenaden. Søster Sonja.
min søster. Det må være julen. Julen. Guffe, guffe. Der var jeg sgu ikke født endnu. Min fødselsdagsfest. Jeg tror, jeg var et år. Så det er 1949 om sommeren, den 5. juli. Det er Axel.
Det er Christian den 10. Der var han lige kommet til skade. Han var faldet på sin hvide hest, så han kunne ikke rejse sig op af bilen.